I denne sæson er VIP i familien. Er du i live der? Jeg tror virkelig, mit hjerte stopper. Ej! I'm coming home. Jeg kunne dræbe folk med den her. Jeg tror ikke, jeg har godt af den magt. Ej, jeg ser jo helt maskulin og flot ud. Min negle, Natalie. Jeg har lige fået ordnet min negle. Det er præcis det, jeg ikke gad, Natalie. Shopping! Er det Mariah? Jeg hedder ikke Mariah. Kan du komme op? Nej. Kom nu, Jeg føler mig afvist af lamaerne. De minder om dig, Nikita. Kan ikke rigtig lide andre end sig selv. Au. Det er ligesom at få en lammer. Hey. Altså, jeg er allerede halsen af lammer. Når man er en travl VIP, kan det være ekstra svært at finde tid til sine kære. Min mor er en meget travl dame. Det kan godt blive lidt svært imellem at få kvalitetstid med Sigmund. Jeg glæder mig til at se Sasha igen. Hej Kiks. Jeg er spændt. Derfor drager tre kendte familier ud i jagten på mere kvalitetstid. Det hele er kaos. Manfred! Gør det! Men ingen vælger sin egen familie, og slet ikke 24 timer i døgnet. Tror du ikke lige, du skal strande dig op? Det er hernede, det er. Det kommer. Vil du have, at jeg skal holde op med at eller hvad? Det er så typisk, at Pito skal altid ligesom være over mig. Følg med, når Janni Ræ flytter ind hos sin datter Natalie. Alt er galt. Jeg tænker bare, at det her det kommer aldrig til at gå. For satan! Jeg er allerede stresset. Tag med på vild roadtrip til Klæstrup Søstrenes bagland i Lolland. Der er ingen muligheder hernede. Lad os se, om vi kan ændre det. Vi prøver. Og oplev Sigmund og hans far Odur mærke ø-stemningen, når de tager nordpå til familien på Færøerne. Jeg magter det ikke. Jeg gider ikke. Velkommen til VIP i familien. Det er jo det bedste, jeg nogensinde har prøvet. I dette afsnit er VIP i familien. Jeg skal til Færøerne. Skal vi slagte nogle får, eller hvad? Jeg tænker bare, at det her det kommer aldrig til at gå. For satan! Lolland er lort. Hold da. Yes. Reality-kendisen Janni Ræ er en travl kvinde. Du er tung. Hun har ofte plads i de kulørte blade, og især kendt for sin sprudlende personlighed og medvirken i reality-serierne Forsidefruer og Divær i Junglen. Ja, men lad os så se. Nu skal jeg bare pakke det her ned. Og som en travl reality-kendis er det ikke altid nemt at få den kvalitetstid, hun ønsker med sin datter Natalie. Derfor flytter Janni nu ud af sit mansion af et hus og ind i datteren Natalies lille lejlighed i København. Vi ses ikke så tit, så det bliver sådan lidt specielt og anderledes, så vi nu skal tilbringe en hel weekend sammen. Det er spændende. Det er jo mange år siden, hun har flyttet hjemmefra, så det kan godt gå galt. Og Natalie kan godt være lidt påståelig. Her skal de forsøge at bo under samme trange tag, noget som Janni normalt ikke er fan af. Det er jo lidt sjovt, at min datter og jeg lever fuldstændig forskelligt. Altså, jeg bor i et kæmpe hus, hvis man kan kalde det sådan, og min datter bor i en toværelses lejlighed med hendes mand og hendes hund. Så der er ikke meget plads. Så det bliver lidt en omvendning, at jeg flytter fra slottet ind til en toværelses lejlighed. Hej skat, det er mig. Åh nej. Jeg tror, jeg lader ham løbe op selv. Altså at være sammen med min mor 24-7 i en hel weekend, altså det bliver en kæmpe, kæmpe udfordring. Min mors største udfordring er, at hun er rigtig rastløs, og hun kan ikke sidde stille. Jamen altså, hun er så utålmodig, så det er svært at få den kvalitetstid med hende, fordi hun er altid, altså skal hun videre, der skal ske noget. Ja, det er godt, jeg ikke bor i lejlighed. Hvordan kommer man op med varer og ting og sager? Tænk sig, hvis man havde en baby. Hold nu op. Ej, det er hårdt, når jeg til. Det er hver gang, du er her. Ja. Hvor meget har du taget med? Jamen altså, du ved jo. Hej, skat. Ej, han kan lukke maden. Hej, Manfred. Hej, skat, pige. Jamen, jeg har da også taget en frugtpresse med. Ej. Jo. Fordi vi skal da have friskpresset juice. Det er typisk dig. Jeg tænker, vi kan løbe ind i nogle udfordringer omkring pladsen. Altså, jeg har jo også en lille hund med, og hun har en hund, og de to sammen er utrolig vilde. Hold da.
Ja, og hvor meget tøj har du valgt? Det er altså, jo... ikke meget, men du ved, man skal have noget at vælge imellem. For satan, de hunde. Ej, der brækker jeg foden. Ej, du er mand fra. Den er fandme tung. Der er noget at se til den her weekend. Alt er galt. Jeg tænker bare, at det her det kommer aldrig til at gå. Altså, jeg er allerede stresset. Nej, det stresser mig allerede. Altså, hvis de skal, altså, det stresser mig helt vildt. Det er mit hjem. Jeg skal i hvert fald have meget varmt tøj med, fordi det er et meget koldt land. Til Færøerne, og jeg glæder mig sindssygt meget. Efter Sigmund blev landskendt i X-Factor i 2018, blev hans karriere som reality-stjerne for alvor kickstartet. Pappa, han sagde, varmt tøj. Han skal få varmt tøj. For udover at have travlt med at performe til diverse arrangementer og være på i medierne, er han nu også kendt for sin medvirken i den seneste sæson af Diva i junglen. Ej, hvor er jeg dog dårlig til det lort her. The struggle of being a white bitch who wants to look tan and white. Og med fart over feltet kan det være svært for Sigmund at få kvalitetstid med sin far Odur, som i medierne er kendt som hans trofaste støtte. Jeg skal rejse til Færøerne med min far, og på færøsk der kalder jeg ham Baba, og han har altid været min Baba. Derfor tager Sigmund med sin far Odur tilbage til rødderne på Færøerne, hvor de trods vidt forskellige livssyn skal prøve at knytte tættere bånd med en masse spændende færøske oplevelser. Det er også bare svært at se lækker ud og ligesom have tøj på, så man ikke sådan dør af kulde. Det bliver virkelig fedt at komme til Færøerne og opleve den der ro og fred, som der bare overhovedet ikke er her i København. Der er sikkert lortevejr på Færøerne, og det havler sikkert ned, eller regner, eller sner, og totalt frysende koldt. Jeg pakker så lidt som muligt, faktisk, gør jeg altid. Det er faktisk ret kedeligt, det der tøj. Det kunne være, jeg skulle sådan tage noget fabulous på. Men det kan da faktisk være, at jeg har en guldtop. Man kan helt klart være fabulous på Færøerne. Og hvis man ikke kunne det, så gad jeg heller ikke tage derhen. Den tager jeg på ude i lufthavnen. Og så den her, det er til, når jeg skal sådan ligne sådan en straight, hot, Faroese guy. And then secretly be gay sometime. Jeg tager lidt straight guy looking tøj med, fordi det tror jeg bare er nødvendigt. Ej, Moschino. Den havde jeg på i Diva i junglen. Men jeg tror bare ikke, at den kan være der. Jeg tror også, den er too fabulous for Faroe Islands. Jeg tager jo min flotte og lækre Moschino læderjakke på med guldkæder og det hele, fordi I need to look fucking sickening. Og så tager jeg min guld crop top med, hvis nu at stemningen skulle komme. Skal vi slagte nogle får eller hvad? Eller fange nogle selv? Efter pausen. Jeg kommer til at sjovne dig. Vi skal være på Lolland. Lolland er et sted, man flytter ned, når man vil stikke af fra alt. Copenhagen Airport. Here we are. Ej, ja, nu skal jeg... Jeg skal tage lidt. Vi skal være på Lolland. Efter hun med sin nedringede kjole til en fest hos konservative ungdom skabte stor debat i medierne i 2015, blev Nikita Klæstrup kendt i hele landet. Siden da har hun sat sin spor både i Paradise Hotel og Diva i junglen. Jeg er kendt for praktiske sko, men de her er nok de bedste, jeg har. Den travle Nikita har derfor ikke meget kvalitetstid med sin store søster Sasha, som bor med familien på Lolland. Klæstrup-søsterne er begge opvokset i det lollandske, men de hader begge livet som lollik. Jeg skal prøve at... jeg vil ikke sige genfinde min kærlighed til Lolland, den har måske aldrig været der, men jeg skal prøve at måske få et lidt andet syn på, hvad Lolland er. Nikita er flygtet til København, og Sasha vil også væk. Men før de afskriver Lolland helt, giver de hjemstavnen en sidste chance, når de tager på et søster roadtrip. Er det godt at være tilbage på Lolland? Det er, som jeg husker det, vil jeg sige. Jeg tror, det bliver rigtig hyggeligt at se Lolland sammen med hende. Og jeg går ud fra, at hun vel også kan vise mig nogle af grundene til, at hun stadig bor der. Ja. Lolland er lort. Lolland er et sted, man flytter ned, når man vil stikke af fra alt.
Det er sådan meget indavl, taber, kontanthjælpsmodtagere og folk, der ikke gider videre. Jeg ved godt, der er masser, der også er syge og ikke kan komme videre, men der er fandme også mange, der bare vælger, at det er nemmere at sidde på sin flade røv og lave intet. Altså, jeg glæder mig til, at mig og min mand er færdige med uddannelse, og vi så kan flytte lidt ind på Sjælland. Jeg vil jo ikke helt til København på grund af børn, men jeg vil gerne lidt deroppe af og væk fra Lolland. Jeg bor der på grund af, at min familie er der, fordi at det er ikke så stort, og jeg vil ikke have mine børn, de vokser op i København for eksempel. Jeg synes, det er for stort til dem. Og så er det jo mit job at lære dem, at de ikke skal være kontanthjælpsmodtagere eller et eller andet. Men når de bliver ældre, så flytter vi jo også. Der er ingen muligheder hernede, sådan føler jeg i hvert fald det. Lad os se, om vi kan ændre det. Nå, det er planen. Ja, det er det. Held og lykke med det. Ja. Det kunne faktisk godt være, at jeg bare skulle den her på i lufthavnen. Og så screw the other leather jacket. Sigmund er i sin lejlighed i København og er i gang med de sidste forberedelser, inden han skal mødes med sin far Odur i lufthavnen. Undertøj, toilettaske og makeup. Til daglig er Odur bosat i Vestjylland, og med 4 timers kørsel til Sigmund på Amager, er der sjældent plads til kvalitetstid far og søn imellem. Derfor går turen til Færøerne, hvor familien har sine rødder. Bitch, I'm the walkest bitch in town. Og hvor Sigmund og far forhåbentlig kan komme endnu tættere på hinanden. Så var det alle toilettingene. Nu har jeg pakket alt. Tøj, toilettager, makeup, pas, det er lommen. Og nu er jeg bare mega klar til Færøerne. Ej, den her, den er simpelthen for voldsom. Den blev smurt ind i forlort. I'm coming home, I'm coming home. Tell them all I'm coming home. Faroe Islands, I'm coming home. Jeg tror, det er bedre at lade Moschino være hjemme i den hvide seng på Amager. Jeg tager selvfølgelig også lidt straight guy look udseende med, fordi det er jeg bare nødt til. Hvis jeg skal ud og fiske eller vandre rundt med vikinger eller slagt får, så kan jeg ikke have min Moschino læderjakke på og full beat on makeup. Altså, så skal jeg lige være sådan lidt loose og lidt naturlig, som de jo meget er fan af på Færøerne. Copenhagen Airport, here we are. Jeg synes, det er så fedt, at det er mig og min far, der skal afsted sammen, fordi mig og min far, vi har bare et virkelig, virkelig tæt og dybt forhold, og vi kan snakke om alt. Han hjælper mig med alt. Hej. Hej, ven. Hej. Hvad er det, har det været en lang tur? Ah, det er ikke så slemt. Det er rigtig vigtigt for mig at have kvalitetstid sammen med Sigmund, og ligesom en far er, forventer jeg, at de fleste fædre, de har det på den måde sammen med deres børn. Det er bare det er svært at få det til at passe nogle gange, at have kvalitetstid sammen med ham. Og jeg er hundesulten, jeg skal have en øl. Jeg og også skal have et eller andet spise. Ja. Åh, det er så dejligt at se min far. Jeg elsker ham så meget, og han gør mig bare så glad. Natalie har bestemt, at hun og hendes mor skal konfrontere deres inderste frygt sammen. Højdeskrækken. Altså, Natalie, nu må du altså snart sige, hvad det er. Samtidig vil hun teste deres mor-datterforhold i en presset situation. Så derfor har hun inviteret sin mor til et gammelt industriområde på Refshaløen i København. Vi skal ind og klatre, eller vi skal ud på sådan en planke og lave sådan en samarbejdsøvelse meget, meget højt oppe. Er du klar? Nej. Hvad er du mest bange for, vi skal? Ja, noget med højder. Det skal vi. Nej. Altså, min mor, hun er så bange for højder, og derfor skal hun selvfølgelig udsættes for det. Vi skal op og samarbejde på en planke. Rigtig, rigtig højt op i luften. Jeg har højdeskræk. Jeg har faktisk ved at tisse i bukserne. Altså, det er slet ikke mig. Altså, bare flyve. Der sidder jeg og beder en bøn hver gang. Ej, jeg er chokeret. Nu ryster jeg. Men jeg er da også bare. Har vi liner på? Ja, man er spændt fast og har buksedragten, så du ikke falder ud over. Nej, det vil sige, at jeg skal være i spændetrøje. Lidt, men vi skal samarbejde. Ja. Der er meget højt op. Højt og mig, det er jo... Jeg kan bare mærke det. Det er ikke mig. Det er ret uhyggeligt. Altså, jeg tror, det er sådan noget 60 meter op. Eller sådan. Det kan det er jeg ret ikke. Voldsomt. Jeg vil gerne kunne klare det bedst, nu når det er mig, der udfordrer hende. Men altså, man ved aldrig, hun kunne godt overraske, og så bare... Altså, hun har jo en kampånd, ikke? Ej, jeg skal på toilettet. Lad os se. Lad os gå ind og se på det. Jeg ved bare, at jeg lige skal på toilettet. Altså, du skal ikke være bange allerede nu. Nej. Wow. Ej, men altså, har du lige set der? Hvor højt tror du, der er til loftet?
Jeg ved det ikke. Jeg er spændt på det. Ja. Min mors reaktion. Den er guld værd. Jeg rammer lige, hvor det gør allermest ondt. Det er fantastisk, så det skal nok blive rigtig sjovt, det her. Hej. Hej. Janni. Bastian. Hej, Bastian. Natalie. Vi møder en rigtig sød instruktør, som virker meget rolig. Og det gør jo selvfølgelig, at jeg falder lidt ned. Men jeg ved heller ikke helt, hvad der venter mig, så begynder pauseklovnen at komme op i mig. Altså, man får lidt camel toes. Ej, det gør du da ikke. Og pas på brysterne. Nu skal du tænke på, at jeg har bryster. Kan der ske noget med dem? Nej. Er du sikker? Det er silikone? Så ved jeg faktisk ikke. Jeg er så nervøs lige nu, at jeg kan mærke, at mit hjerte det er, altså, det dunker derudaf. Og jeg har koldt sved i hænderne, og mine ben er nærmest sådan, som gelé. Og jeg prøver sådan at være lidt kick og sjov, men jeg er faktisk ved at dø af skræk. Så det er spændende. Den er meget stram, hva'? Ja, men når du kommer til at gå lidt, så flexer altså, man også lidt. Det gør noget godt for dine baller. De bliver lige skubbet op. Ej, hvor godt. Ja. Lige det øjeblik, der glemmer vi jo fuldstændig, at vi skal op i højderne. Der har vi det jo så sjovt over de her seler. Nej, det sidder lidt oppe i halvøjsagen. Ja, det er lidt irriterende. Hvad med den orange? Hvad med folk, der har blus og sådan noget? Jamen, ja, det simpelthen ser dem efter hver gang. Nå, det er godt, fordi jeg tænker bare, at folk fejler. Nej, det vil jeg ikke. Ej, Natalie, du ligner også. Ej, er du gal? Og dine baller bliver der også lige hejst op i nakken. Ved du hvad, jeg behøver slet ikke balleløft. Jeg skal bare komme herude. Du skal bare ramme rundt i selen lidt under tøjet. Han altid ser vemmeligt ud. Åh, din selv. Det var vist godt, jeg fik noget mad inden. Ja. Ja. Yes, så det bare deroppe af. Hold da kæft. Da jeg ser, hvor højt op vi skal op, der må jeg indrømme, der tænker jeg, hvorfor har jeg fundet på det her overhovedet? Jeg kommer aldrig derop. Der må jeg indrømme, der får jeg en klump i halsen. Og får koldt sved, og mine hænder sveder, og alt går på mig. Efter pausen. Nu vil jeg slæbe ham igen, alt det, som er min hjemmebane. Og jeg er 100% sikker på, at han kan næsten ikke være i det. Jeg kan godt se, hvorfor den hedder Hissesmøl. Nikita og Sasha er på Lolland og vil give Hjemstavsøen en sidste chance, før de afskriver den helt. Det er en landbrugsø, men der er én ting, som Sasha alligevel aldrig har prøvet. Jeg tror aldrig nogensinde, jeg har siddet i en traktor. Jeg tror aldrig nogensinde, at jeg... Altså jo, jeg har været tæt på en traktor. Men ikke sådan, fordi jeg vil gå hen til en traktor. Det er ikke ligesom en hund. Men man har jo set den på marken, men jeg har aldrig siddet i en eller noget som helst. Derfor har Sasha valgt, at de to søstre nu skal besøge en traktorspecialist med Danmarks efter sine hurtigste traktor, for at se, om det kan ændre deres følelser for hjemstavnen. Vi har jo ikke så meget erfaring med traktorer, så vi glæder os. Okay. Det er spændende. Det er også lidt specielt traktor, det her. Jeg ved ikke, om jeg helt forstår fascinationen med traktorer, men jeg vil sige, at jeg er heller ikke en bilpige. Jeg går ikke super meget op i biler eller den slags. Kan vi gå og kigge på den? Ja. Traktorspecialisten Philip vil se, om han kan få Nikita og Sasha interesseret i traktortræk ved at tilbyde dem en tur i sin egen hurtige traktor. Jeg synes faktisk, Philip er enormt hyggelig, og jeg kan godt lide at snakke med folk, der virkelig er passionerede omkring noget. Det synes jeg er ret sødt. Åh, hvor hyggeligt, man giver dem navne. Ej, det er simpelthen det sjoveste. Det var for mange år siden, da jeg var ung, der skulle den hedde Hissesmøl. Jeg ser blå traktor. Der hedder noget med smelt, for det er sådan, det er lidt hyggeligt. Hvor hurtigt kan de køre? Jamen, sådan som lille over, der kan køre lige knap 50 km i timen. Jeg kan ikke forstå, at Philip synes, det er så fedt at køre traktor, fordi det er jo bare en traktor. De kører vel bare? 50 km i timen lyder jo ikke af meget. Jeg tænker, det er stadig sådan hyggeligt, vi tøffer derudaf i fart. Det her, hvad vi må køre i byområder, er det ikke? Nu kan jeg ikke køre gård. Jeg kan godt se, hvorfor den hedder Hissesmøl. Så er vi på vej til Færøerne. Skål for en god tur. Vi glæder os helt sindssygt meget. I Kastrup Lufthavn er Sigmund og hans far Odur klar til at tage afsted mod Færøerne.
Så er vi klar til afgang. Vi står i terminalen og skal mod Færøerne. De tager afsted for at komme væk fra deres travle hverdag og få noget kvalitetstid sammen i familiens hjem. Så letter vi lige om lidt. Er du klar? Ja, jeg glæder mig så meget. Det gør jeg også. På Færøerne skal de nemlig bo hos Sigmunds bedsteforældre. Oma og Abbe, a.k.a. mine bedsteforældre, dem glæder jeg mig så meget til at se. Oma betyder bedstemor, og Abbe betyder bedstefar. Ja. Så er vi fremme. Det er vi. Hvordan føles det? Meget koldt og mørkt, faktisk. Og det føles, føles man mørkt. Man kan se noget som helst. Det er mørkt. Og koldt. Arh, det er koldt. Når det ikke blæser, så føles det ikke så godt. Nej, det er faktisk rigtigt. Det sjask regnede lige før. Hvad glæder du dig mest til? Jamen, jeg glæder mig faktisk allermest til at lige se min familie. Det gør også jeg faktisk. Mig. Og være hygge sammen med dig. Og fjolle lidt rundt her på ferien sammen med dig. Ja, det glæder jeg mig virkelig også til. Og komme det hjem. Jeg tror, det bliver skide sjovt. Hvor er dejligt at være tilbage. Hej, det er godt. Ja, jeg ved godt, godt. Ja, det ser også godt ud. I ligner jer selv. Ej, hvor er det skønt. Jeg bliver altid så glad, når jeg bare kommer ind i det der hus og dufter stemningen og ser alle de flotte billeder på væggene og mærker den der helt fred og ro og bare krammer dem. Det er simpelthen så dejligt at se mine forældre. De bliver jo ikke yngre, kan man sige. Det er rigtig dejligt at se dem. Ej, og vafler. Hvor lækkert. Min oma, hun disker altid op med sådan en kæmpe, stort, hyggelig kagebord. Og så skal vi have te og kaffe og kage og boller og den verdens bedste rabarbermarmelade, som jeg elsker. Ej, hvor det lækkert, oma. Der er intet som at komme hjem til oma op for boller og marmelade og kringler og vafler. Nej. Det, at min far og jeg skal være sammen nu i 24 timer i døgnet, det bliver en udfordring. Kvalitetstid for min far og jeg, det er tit to forskellige ting. Skål i te og kaffe. Nu vil jeg slæbe ham igen alt det, som er min hjemmebane. Og jeg er 100% sikker på, at han kan næsten ikke være i det. I næste afsnit er vi en pige i familien. Det kilder i hele kroppen. Det er simpelthen så sjovt. Er du i live der? Jeg tror virkelig, mit hjerte stopper. Hvis bølgerne bliver ved, så bliver jeg søsyg. Kom så. Du er så sej. Hun skal ikke hjem med mig. Familie, der boller sammen, holder sammen. Hun kan ikke lide kage.